Der kan ske meget på 100 år. Et træ kaster dybe rødder. Teknologi tager kvantespring. Store krige startes og sluttes. Apostolsk Kirkes rødder kan spores tilbage til en stor vækkelse i Wales i begyndelsen af 1900-tallet. Her blev D.P. Williams fyldt med Helligånden og grundlagde Apostolsk Kirke i 1916. Vækkelsen ramte offentligheden i Danmark, da skuespillerinden Anna Larsen mødte Jesus og blev fyldt med Helligånden. Hun valgte at forlade saberet for at tage ud og fortælle om Jesus. Og sammen med sin mand Sigurd rejste de rundt i hele Danmark i evangelievognen og endte her på Trianglen i København, hvor hestene ikke ville mere. De satte telt op og holdt vækkelsesmøder, og senere byggede de lige her første kirke, Evangeliehuset, som burde blev fyldt til bristepunktet. I de første 15 år af vores bevægelse planter vi ca. 30 kirker rundt om i Danmark. Det er en helt utrolig pionerop, som kendetegner bevægelsen og faktisk har gjort det lige siden. Allerede i begyndelsen af 1. verdenskrig i 1941, der får man drømmen om at bygge en stor bibelskole, som skal udruste og sende unge pionerer ud til Danmark og til Europa og til resten af verden. 16 år efter, i 1957, der står bygningen færdig, og Acts Academy er nu i fuld sving med at tage den vision og den drøm videre til næste niveau og er i gang med at udruste en ny generation af pionerer. Faktisk så har der altid været sådan et stærkt fokus på den opvoksende generation i Apostolsk Kirke. Jeg kan fortælle, at i 1973, der registrerede man i Danmark i Apostolsk Kirke 41 søndagsskoler og 32 juniorklubber. Man samler op imod 2500 børn på det her tidspunkt. 3 efterskoler er siden blevet etableret, og det betyder, at hvert år så går der ca. 300 teenager på en af vores fantastiske efterskoler. Her der får teenager styrket deres tro. Andre finder dem for første gang. Mission har været en drivkraft i vores bevægelse igennem alle årene. Rundt om i lokale kirker, der har der været en stor kreativitet og mange forskellige måder, hvorpå man har forsøgt at række ud til by og til land. Der har også været sendt missionærer ud igennem alle årene, ud til andre lande, som har plantet kirker, etableret bibelskoler og social arbejde, og faktisk sendes der stadigvæk missionærer ud fra vores lokale kirker. Vi har rigtig meget at være taknemmelige for i de første 100 år af vores historie. Men vores opgave er langt fra færdig. Gud bevæger sig på en ny og en frisk måde i vores land. Vi mærker det alle sammen. Og vi skal indtage landet som Apostolsk Kirke. Sammen med alle de andre kirker. Sammen på tværs af generationer. Det er nu, vi skal sætte sejl og lade os lede af Helligånden. Vi skal tro Gud for store ting. Det er nu, vi skal sætte gang i en ny bevægelse af menighedsplaner rundt om i Danmark og Europa. Høsten er mod. Længsen er stor, og muligheder der er mange. Vi, der lever i 2024, vi skal også efterlade en arv og en historie, der vidner om, at Gud er altid trofast.